Henriksen, og jeg startede på konservatorskolen i 2010. Og jeg er nu i gang med 4. semester, hvor vi er ved at have om foto og levende billede. Men det jeg tager ind og viser i dag, det er noget, der er almengyldigt, når vi går ind på den grafiske linje, hvor vi lærer at konservere bøger, plakater, film, lyd, fotos, alt hvad man sådan set kan tage fat og røre ved. Vi er patentlige, stille og roligt. Og selvom det er stille og roligt, så kan det godt være ret vildt nogle gange, ikke? Der er kemien, man tænker nogle gange, pokkers det her, jeg sidder virkelig og kæmper, og altså, noget kan jo godt være besværligt, det kan andre mennesker ikke se, men det ved man jo med sig selv, ikke? Så jeg kan egentlig godt lide det her. Det kan være en kamp, men det er også simpelthen så fedt, når det lykkes. Nu er det et meget værdifuldt billede, så går man ind og overflytter emulsionen til en anden glasplade. Der har sådan været nogle, de sidste 10 år har godt nok været sådan lidt en forbrugsfest. Og det her, det er sådan, det er noget lidt andet. Nu skruer vi lige lidt tiden tilbage og prøver at bevare nogle ting, der har været før os. Ingen luftbobler, så det vil sige, at det egentlig lykkes godt. Så kommer det sidste her, om jeg kan få den her film af, uden at løbe indløber. Man kommer virkelig vidt omkring og får en lidt anden forståelse for tingene. Og det kan man selvfølgelig ikke forvente, at alle andre mennesker skal få den der viden. Men hvis nu jeg kunne være med til at bidrage til en lille bitte smule, så synes jeg alligevel, det er stort. Så jeg synes selvfølgelig, at jeg har valgt rigtigt.